tak. Stivmasker på musik, hva'? Stivmasker. Hold nu kæft, mand! Det er ikke så galt i nat. Vel? Hvad? Det er ikke så galt i nat. Ej, endnu. Det er galt i nat. Okay, prøv at spænde 3 altså. Jo. Jeg skal pisse. Jo, så det Jeg skal bare hjem. Jeg skal bare pisse, og det skal være meget snart. Hallo, der er en lygtepæl. Hold nu kæft, mand. Det kan faktisk være en til at få den fuldstændig så. Ja, lygtepæl. Ved du hvad, jeg kender faktisk en, han blev nødt til at tælle lygtepæl på vej hjem. Hallo, hvad med at komme over på den anden side af gaden? Er klar? Du kommer også til snart. Hvad? Du kommer også til. Det er ikke alt. Det er ikke det. Det er din bling. Det har meget været kreativ for at få ham hjem. Helt vildt. Så nej, så spil noget up til like torpedoer for at få ham hjem. Så jeg går hjem på anden. Ja. Upsi, kom nu. Jo. Skal du det? Jo. Jeg har lidt dårligt. Det er noget,